Hey YouTube, jeg skal spille lidt LOL. Ja, og det foregår jo på, at man kan være 5, man kan have rang, man kan være champions, ja, og alt muligt andet shit. Så lad os bare komme i gang. Og det er godt, jeg filmer nu, det er fordi, så skulle I ikke se mig finde en kamp og sådan noget. Så det vil være lidt lettere. Og som jeg sagde i den sidste video, jeg lavede med CSGO, jeg kan komme til at lade være med at snakke i sådan 10 minutter, fordi jeg ikke er vant til det. Så ja. Det er derfor. Og man kan også få skins. Og det er en, der hedder Timo. Jeg skulle egentlig have været hende, og så tænkte jeg bagefter, når hun blev taget, så skulle jeg være ham der. Så bliver han skam også taget. Så må jeg være en, jeg ikke er sådan rigtig god med. De der to, det var god med. Og nu kan vi se, at vi de blå, de har Arch, Garen og Vayner. Eller H, eller hvordan man nu udtaler. Og Garen og Vayner. Og jeg skal nok lige gøre det i vindue, så I kan se med. Men jeg kan ikke, før vi kommer ind. Så jeg kommer nok til at bare se på mit skrivebord lige nu. Og ja, I kan også skrive, om jeg skal få mig et webcam, så I kan se mit ansigt, når jeg spiller og sådan noget. Og I vil nok blive lidt chokeret, at mig og min ven har en YouTube-kanal, når jeg kun er 10 år. Men ja, fuck det. Fuck that shit. Jeg ved stadig godt, jeg ikke kan bande. Jeg kan bare ikke lade være. Skal vi ikke bare sige på min kanal, der må vi godt bande en lille smule. Lad os bare, eller mig og min vens kanal. Der må vi godt bande en lille smule. Og der er en, der hedder Annie, som ikke gider at komme ind. Fedt. Ja, okay, nu kunne jeg komme ind. Så det var meget fedt. Og jo, full screen, vindue, okay. Sådan der, så burde I godt at kunne se. Er det bare mig, eller kan min mus lidt langsomt? Det tror jeg bare, det er mig. Og bare lige så I ved det, det her første gang, jeg prøver den her bane. 3 mod 3, så ja, jeg ved ikke helt, hvor og hvad for nogle steder der er, hvor man kan bekæmpe det der kryb og sådan. Men der fandt vi så også lige en anden, som prøvede at komme væk. Fordi han så mig, det kan jeg så også godt høre der.
Og en ting, jeg ikke kan lide, jeg har glemt at købe sko. Jeg synes bare, det er lækkert lidt. Nå, det er også fordi, jeg ikke kan se mig play. Ja, sorry, jeg er stille. Jeg har sagt det før. Jeg er ikke vant til at skulle sige noget hele tiden. Men ja, vi kan jo snakke om, at jeg måske får first blood nu. Yep. Jeg fik first blood, så jeg tænkte på noget. Lige tilbage. Jeg kan måske se. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, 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 nej. Nej, hvorfor opgraderer jeg ikke i det der W, så jeg kunne løbe hurtigere? Og hvad laver Annie? Hun står, imens jeg er en bag ved mig. Ja, og så tager de ham. Fedt. Fuck, hvor fedt. Fuck, lort. Ej, det var bare for sjov. Det lød faktisk lidt sjovt. Fuck, noget lort. Så jeg skal jo lige ned og se lidt bøsekær-agtigt ud. Nej, det lød lidt klamt. Nej, det lød ikke. Det var klamt. Oh! Damn son. Bøsekærler. Hvorfor gider det ikke? Ups. Nej, sorry. De gider kræfter med at komme... Nej. Hvorfor fuck løber han? Nå. Det kan jeg sige, jeg ikke skulle have gjort. Okay, jeg har stadig liv. Godt. Oh yeah, I'm not so good to this map. I'm so bad to this map. Yes. This I'm. Fuck, jeg mistede holdt liv. Hvad laver du, Annie? Hvis I spiller selv League of Legends, så kan jeg sige, I kan finde mig. Hvis I gerne vil på YouTube og spille sammen med mig, eller hvis I bare vil spille sammen med mig. Det kan også være, at jeg ikke optager, hvis I må tilføje mig som ven. På LOL, så hedder Kitty12354. Og ja, jeg ved godt, det er et mærkeligt navn. Men fuck det. Lige meget. Lige meget. Jeg går skam lige lidt op i top, tror jeg det hedder, i det her map. Jeg ved det så ikke. Kan I se, at de er to bund, eller bot, som det nu hedder i Dota. Det minder også lidt om det her.
Og den grund, jeg står stille, det er, fordi I kan se hernede. Den der gør, at jeg bliver usynlig. Hele tiden indtil jeg rykker mig. Og så kan jeg se, hvornår jeg er usynlig, når den der er der. Nå, jeg skal lige tilbage og købe en ting. Hej, jeg kan ikke lide det her map, det skal jeg altså ikke spille. Eller jo, jeg spiller det, hvis der er nogen, der skriver til mig, at gerne vil have, at spiller der map, eller ja, hvad I nu kan finde på at skrive. Og jeg køber sgu den her. Den giver os 20 plus cooldown with the radiation. Nej, fuck. Jeg kan bare ikke finde ud af engelsk lige nu. Fuck, det er lort. Det er bare fedt alligevel. Kender I det der, når I bare har en kæmpe snotklat i halsen? Eller snot lige i halsen. En klamt noget. Det har jeg lige nu. Kæft, det er klamt. Det er helt sindssygt. Det kan ikke være klammer. Det er helt sindssygt. Der kunne I se, at præcis så tror jeg er herinde. Og så alligevel, bum, så er jeg her kraftedeme. Det er det, jeg godt kan lide ved Timo. Ja, så kan jeg ikke nå ham fedt, og så skal jeg også lige dø. Fuck en pik, lort. Fuck, han er bare en klam så. Hvorfor måtte jeg egentlig ikke være ham? Eller hende? Det kunne jeg meget bedre lide. Ham er også lidt god. Men jeg er bedre med de to andre. Dem giver jeg kraftigt bedre. Bedre life. Master Jabba. Har vist brug for lidt help and top. Please. Oh. Jeg ved godt, jeg skulle hjælpe ham, men han slipper alligevel væk. Og så de der baser. Pyha. Han døde heldigvis. Det er faktisk godt lavet af ham. Det må jeg indrømme. Det var rigtig godt lavet af ham. At han faktisk har 2 efter sig, og han overlever. Det synes jeg, det er godt lavet. Det er rigtig godt lavet. Bare hamburger, imens han rådede går i stykker, eller hvordan fuck nu er. Det kan jeg skrætte mig ikke ud. What the fuck? Får den bare til. Hvad satan? Fucking lort. Jeg gider ikke af det her basecamp. Jeg er kun en vigtig klam spøgelse. Fuck ham. Fuck ham. Lorte går i stykker. Lorte går fucking stykker. Bitch. Så kan I se, så er jeg usynlig. Så nu tror de, det kun er Annie. Og så når en af dem kommer frem, så take aim.
Prøv at se. Og så kunne vi lige få ham. Plus at, nej, vi kunne få et helt ind på ham. Men vi fik ham ikke helt. Hvor fuck er... Jeg har slet ikke set... Eller jeg har set Arch. Men det er ikke... Really godt. Lortet gik i stykker. Nej, this pacing. What the fuck? What the fuck? Motherfucker. Yeah, this pacing, not just this pacing. Altså, Ars, hun må nok gå ud eller et eller andet. What the fuck? Er jeg den eneste, der er død? Er jeg den eneste, der er død? Er jeg seriøst død 2 gange? Seriously? Det kan jeg kraftedeme ikke forstå. Ved. Nej. Jeg kan ikke lide en superangreb i den her bane, fordi det er ikke sådan noget, hvor man skal stå og camp. Det er sådan en svamp, der skader. This can I'm not late. Dung, dung, dung. Begge dem der har jeg prøvet at være. Jeg har også prøvet at være hende der. Nej, så rammer jeg den forkerte. Nej, hvad er det? Fucking lort. Fucking lort. Jeg kan jo stå her og lave bomber. Nej, det lyder lidt klart. Eller næstigst. Og så når det er lige udenfor, så kan jeg lige gå ud. Og så går de jo ind i my bombers. Og så kan jeg bare lige stå herinde. Han må ikke komme hen, han må ikke komme herind. Yes. No. Du kan jo lige tro nej, jeg løber. I'm warning. Yes. Kraften godt det der. We are family. Du. Ej, klam sang. Men la. Nu kan I jo høre, at jeg begyndte at tale lidt mere. Fordi jeg er blevet vant til det, så det er jo bare mega fedt. Så kan jeg også høre og tale lidt mere, i stedet for at I skal bare sidde sådan. Motherfuck, siger jeg. Den fede lort noget. Jeg glemmer kraftedeme hele tiden, jeg ikke må bande. Hvad satan er det for noget? Jeg kan kraftedeme ikke. Fuck my life. Nej, det var mega fedt. Mega fedt. Mega fedt. You can see I'm legging bomber. Ja, så når de kommer, så er jeg usynlig, og når de så kommer den her vej. Det håber jeg så mest på ham der Garen gør. Nej, ja. Godt. Den vej. Yes. Hey. I'll take him. Nej! Fuck. Jeg glemmer hele tiden mit Q, det
at jeg næsten hele tiden kan bruge det. Jeg køber sgu den her. Jeg skal sgu lige have lidt... jeg skal sgu lige have lidt pik. Nej, det lyder lidt klamt. Okay, hvad fuck skete der lige der? Det kan jeg ikke forstå. Nå, måske er den her ikke vores. Det skal vi altså lige have lavet om. Hvad fuck skal man? Jeg kan lige skrive ned i kommentaren, hvad fuck man skal, hvis I ved det her. Og se, jeg glemmer hele tiden. Jeg håber, det ikke lige hurtigt ser det. Create theme. He's coming here. He's coming here. Alone. Alone. Nej, han tager den helt forkert vej. Så rammer han ikke engang min bombe. Det syr. Fuck. Okay, jeg kommer lige om lidt. Nej. Nej. Jeg kommer lige om lidt, YouTube. Og en anden ting, YouTube. På min vens kanal, der kommer der altså videoer ret hurtigt ud. Så I ikke skal sidde og vente i sådan 5 dage. Og når lægger han en YouTube-video. Det kommer der ikke til at ske. Jeg ligger nok. Min ven bestemmer selv, hvornår en af os vil lægge video. Jeg kommer nok til at lægge. Men I kan også kende det på vores stemmer, fordi han har en lidt mørkere stemme. Men jeg kommer nok til at lægge en ud hver dag, eller måske 2 per dag. Måske. Det kan altså sagtens være. Det tager ikke så lang tid at uploade. Den anden video, som den CSGO-videoen, den tog ikke, jeg tror, 20 minutter, og den var kun 18 minutter. Nej, jeg kan ikke lide det her. Det sviger så mega motherfucking meget. Jeg skal lige have mit papir på igen. Nej! Skal jeg kraftedeme til at bruge mit D. Ja, jeg fik ham. Fuck, hvor fedt. This is so good. This is so good. Jeg har snart den der. 1400 mangler. Vi fik lige destroyed deres tower. Så jeg tror, vi vinder nu. Når vi får ødelagt den her.
Please. Please, please, please. Vi vandt. Hvor det er godt, mand. De lå slet ikke mærke til, at Annie var der. Det synes jeg kraftigt, at vi skal prøve en til gang. Mikkel. Ej. Hvorfor fuck? Nå. Jeg måske bare... hun var så også gået ud. Så kan jeg bedre forstå, hvorfor vi ikke lå mærke til hende så meget. Play. Ja, vi ses YouTube. Jeg lægger en op lige om lidt igen. Eller jeg stopper og så optager igen. Så ja, ses.